Jeg er professionel volleyballspiller. Jeg har altså skinnebensbetændelse. Derfor så vil jeg teste de her sokker for LightGuard. De skulle altså både have de her dutter, som hjælper mod, at man glider i sålen. De har altså også en kompressionseffekt, som støtter akillessenen og svejen, og generelt sidder rigtig godt på huden. Og her er altså efter volleyballtræning, og jeg må altså virkelig konstatere, at jeg har ikke haft nogen smerter i mine skinneben. De sidder bare super godt og holder skinnebenene dejligt varme. Så kæmpe anbefaling herfra.